God morgen alle sammen. Hold op, det bipper her i bilen. I dag er det lørdag, og klokken den er 09:27. Simon og jeg sidder lige her i bilen uden Alma. Hun er altså op hos mine forældre, fordi hun har sovet der i nat. Så der kører vi altså lige op nu, og så skal vi spise morgenmad alle sammen. Jeg har selvfølgelig allerede spist første omgang morgenmad derop. Men nu kører vi altså op. Vi har bare sovet længe. Det vil så sige til klokken 7:30. Ja, vi er i seng klokken 10:30. Vi gik tidligt i seng, ja. 10:30. Spændte du søvn hurtigt? Ja. Meget. Jeg var så træt. 10:30 til 8. 10:30. Ja, vi har fået i hvert fald 9 timer søvn. Uafbrudt. Jamen, det har været så rart. Virkelig, virkelig tiltrængt. Så nu skal vi op til mine forældre at spise, og så skal vi have Alma mad hjem, og så skal der ske lidt forskelligt hyggeligt i dag. Jeg tænker lidt at lave sådan en weekendvlog, måske alt efter, hvor meget jeg lige får filmet i dag. Men ellers tænker jeg faktisk at tage med både i dag og i morgen søndag. Så skal vi lige have nogle rundstykker med. Hvad skal vi vælge? Ej, det ser da lækkert ud. Hvis man både handske og den der tang. Vi kunne måske godt have fundet en lidt større pose. Wow. Så er vi klar. Og teboller. Det er jo mange teboller, vi har fået her. Kuskuk, hej. Hej. Så er der rigtig dækket morgenbord med alt muligt lækkert. Pandekager. Er det bananpandekager? Bananpandekager. Hold da op. Tak skal du have. Hej venner, jeg har lige haft glemt mit kamera hjemme hos mine forældre selvfølgelig. Men jeg er altså kommet her hjem igen. Så skulle jeg lige så lave en update, hvor jeg så fandt ud af, at jeg så ikke havde mit kamera. Så Simon han har lige været forbi at tage det med. Han har nemlig været inde i byen og blev klippet. Og imens så har jeg siddet her og redigeret lidt video og fået den op til jer. Alma hun ligger lige herude og sover en lille lur. Men jeg tænker hun snart vågner. Jeg har lige opdateret jer omkring det her på Instagram. Så jeg er sådan lidt forvirret over, at jeg føler at jeg har sagt det her. Men jeg har ikke sagt det til vloggen. Fordi jeg skal nemlig ind til byen og mødes med min veninde sammen med Alma. Så tager vi altså derind og spiser lidt frokost her om en halv eller en hel time, tror jeg. Er det om en halv time? Der skal Simon til fodboldkamp, som han så er til her hele eftermiddagen. Og så i morgen, der skal vi hjem til Simons mormor og morfar, fordi Simons mormor holder fødselsdag. Mega hyggeligt. Der er noget familietamtam. Jeg ved dog ikke lige, om jeg tager med der. Det er i hvert fald vores planer for i dag. Skal jeg? Ja. Hvad tid var det, du skulle afsted? Jeg skal være derude for 2. Nå, så du skal afsted om en time først. Okay, hvad kommer du med der? Vops. Og en talang på bilen. Voks på fad. Nå, men jeg tænker faktisk bare lige, at jeg ville sætte mig i sofaen og slappe lidt af. Nu har jeg arbejdet lidt her til formiddag. Så vil jeg lige slappe lidt af og se lidt YouTube måske. Mens jeg bare venter på, at Alma vågner. Fordi jeg har også lige sådan skiftet tøj til noget andet. Så er jeg egentlig bare klar til at køre, når hun vågner. Så det er faktisk bare det, der er vores plan. Hej. Hej, skat. Kukuk. Vågnede du lige fra din lur? Hej. Det er bare så dejligt. Ja. Dejligt lur. Ja. Ja. Godmorgen. Går vi indenfor? Ej, er det din tunge? Altså, rækker du tunge? Må man godt det? Hvad sker? Kunne du tænke dig en halv bolle? Kan du tage den der? Det er jo smørosten. Ja, du må tage den i. Værsgo. Tak. Værsgo, en gnævebolle. Kunne du lige tænke dig en tår vand? Nej. Du skal da lige have skiftet dine beskidte bukser, inden vi kører afsted. Ja. Ja. Hej. Åh, hvem var det? Er det vågen? Var det far? Må jeg se dig? Er du bare blevet gjort klar med støvler og taske? Ja, du har tasken på, ikke? Så er vi klar. Ja, yeah, vi skal ud i bilen. Okay, Almas lille taske her er altså pakket. Det er sådan den, vi er begyndt at bruge som sådan en pusletaske. Så der ligger lige lidt blæer, nogle vådservietter her i. Og så er der noget skiftetøj, en lille hue, fordi jeg synes seriøst, det blæser meget. Og har jeg godt overvejet, at vi nok skal til at bruge en hue igen snart. Så har vi selvfølgelig lige lidt snacks med. Det er bare lige nogle kiks og noget finstang og noget halløj. Meget vigtigt, også selvom vi skal ind og spise frokost, men det er bare altid godt at have lidt ekstra med. Så har jeg lige pakket en halv bolle. Hun gik lidt i gang med at spise, og har taget sådan en lille cute bid lige der. Men den har jeg altså også bare lige med, fordi det er også bare godt at kunne sidde med i klapvognen for eksempel. Så ja, det er faktisk bare det, vi har med. Så har vi lige en ekstra sut her i forlommen. Og lidt andre kiks og en lille pixiebog og sådan. Tænker ikke, vi behøver så meget andet underholdning. Nu har lige taget to bamser med, og så Simon er altså lige ved at sætte hende ud i bilen. Så er vi på vej her. Vi har fundet Katrine. Hvad så? Får du sol i øjnene? Nå, vi er altså kommet her til byen, og vores plan er, at vi skal
faktisk over at spise sushi. Det er sådan noget all you can eat sushi, så det er bare lækkert. Det skal vi altså have til frokost i dagens anledning. Jeg gav nemlig en tur til Katrine i fødselsdagsgave, så den får vi altså lige indløse nu. Nå, vi var lige et lille smut forbi normal, mens vi lige ventede på at få en plads herinde. Vi skal lige vente et kvarter. Alma, hun valgte de her to ting. Så er du fået plads derfor. Jeg har fået nye penge. Åh, du har plaster på hånden. Ej, du ser den fast. Du har plaster på hånden. En lille planta ud i is. Og ja, så har vi lige bestilt lidt lækker mad. Nu venter vi bare lige på, at det kommer. Der er nogen her ved bordet, der er mere sult end andre. Den ene er mig, den anden det er Alma. Vi venter meget spændt på, at vi får lidt at spise. Så er vores mad kommet. Vi har også lige fået lidt af dem her. Meget, meget lækkert det her. Og vi skal lige prøve sådan en ny frityrestik. Hold op, de er meget store. Og så kan man jo lige bestille en omgang mere, hvis man er mere sulten. Jeg føler heller ikke, at det er nok, men det er lige en god start. Vi vil lige finde ud af, hvad man sådan godt kunne tænke sig mere af til næste runde. Og du sidder også herovre, ikke også? Skal du spise? Ja, det er lidt varmt. Tænk dig ind mere. Alma og jeg er kommet ud i bilen igen, og vi er faktisk lige kørt hen til Børnetorvet for at kigge lidt. Ja, jeg var faktisk lidt bange for, at hun lige ville nå at falde i søvn, men hun er heldigvis stadigvæk vågen herom. Så nu er vi altså kommet herud, og jeg har lige spist en blå slikkepind. Hvis I undrer over, at min tunge er blå. Jeg ved ikke, om man kan se det, når jeg snakker. Nej, mine læber. Ej, er de blevet lidt blå også? Okay, de er sådan lidt blå. Det håber jeg forhåbentlig ikke, man sådan lægger mærke til. Men ja, nu hopper vi altså lige ind og kigger en runde derinde. Og så kan det være, at Alma tager sig en lille ekstra lur på vejen hjem. Det håber jeg lidt. Så er hun nemlig frisk og klar til fødselsdag i aften. Så er vi klar. Det er den her vej, skat. Ja! Yeah! Skat, er det den anden vej? Ja, det er en lille pindsvin. Ej, hvad kan du få øje på? Er der noget fint? Der var godt nok nogle fine ting herovre. Er det hende her, du har set? Hun var fin. Nå venner, så er vi altså hjemme igen, og jeg tænkte lige, at jeg ville vise, hvad vi fandt derude i dag. Alma er ikke faldet i søvn, som vi måske kan høre. Kukuk. Skal du deroppe og stå? Sådan. Så kan du kravle op. Skal du lige med op og se, hvad der foregår? Kan du tænke dig lidt vand? Den er tør. Det er en tør bolle. Nå, men det vi fandt ud, det var altså de her mega cute leggings fra Weed. Jeg elsker seriøst bare alle deres leggings. De laver de fineste print. De er stået til 45 kroner i størrelse 92, så der går nok lige lidt for, at hun kan passe dem. Men som jeg har sagt før, så køber jeg altså sådan op i størrelsen, så vi bare har. Så går jeg nemlig og samler sådan et enkelt stykke undervejs, som I kan se her. Det her, det var nogen, jeg havde købt over deres Instagram derude, også fra Weed. Og hvad størrelse? Altså de her. De er i størrelse 86 og kostede 50 kroner. Det er altså mere hendes størrelse nu. Man kan lige se, de er sådan lige en tand længere. Så dem her kan hun altså bruge nu. Jeg synes også bare, de var fine. Og så går det bare til alle mulige ensfarvede, lyserøde nuancer. Og så kom vi altså lige forbi en lille stand med nogle sløjfer. Så 12 kroner per sløjfe fandt jeg en hvid og sådan en brun. Mega cute. Putter du sutten ned i vandet? Hov, så var den helt våd. Så det var ikke sådan så meget, vi kom hjem med i dag, men lidt har også ret hård, skat. Har du lige hældt vand ud over det hele? Prøv at se, du kan lige bruge viskestykket her. Ja. Ja, lidt mere. Ja. Mm. Prøv at se her, har du plaster i panden? Hvad er det, der sidder der? Ja. Hvad er det der? Ja. Skal vi over og finde falafen frem? Ja. Og dyner? Det er dejligt. Så kan vi lige slappe lidt af, inden vi skal til fødselsdag i aften, ikke? Så har vi fundet os i rette her, jo godt, skat. Sidder du dejligt? Så kan vi finde Peter Pys og Harfalaffen frem. Ja, skal vi det? Det er inde på Disney, ikke også? At vi skal se den. I din dyne. Er du også sidde ved mor? Åh, den der. Så sidder vi sammen. Er det en abe? Nu starter den. Jo, Peter Pys. Er det sådan, elefanten siger? Hvad har sket? Du er din lille bølle. Værsgo. Kan du lige holde den i hånden, skat, i stedet for? Dej, dej. Putter du den lige op på støvsugeren? Krammer du mig? Så blev det altså søndag. Jeg har været i bad og altså lige ved at gøre mig klar. Starter bloggen i dag lidt senere, fordi vi bare har taget en stille og rolig sådan søndag formiddag og eftermiddag sammen. Efter vi havde spist morgenmad her i morges, der gik Simon, Alma og jeg altså en tur på legepladsen, så det var bare mega hyggeligt. Og ellers har vi bare slappet af og ikke lavet sådan det store. Så nu tænker jeg at tage med her resten af dagen. Der skal nemlig ske noget lidt spændende. Simon og Alma, de er lige taget op til mine forældre og skal altså spise aftensmad deroppe i dag. Jeg har
som sagt lige været i bad. Klokken den er 16:35. Og så har jeg altså lige fået gjort mig lidt klar, fordi jeg skal ud af døren nu her. Det er ikke fordi jeg har sådan travlt lige nu overhovedet, men vi har altså lidt forskelligt i butikken og på webshoppen. Jeg skal ikke gøre noget ved det her hår, inden jeg kan komme nogen steder hen. Men først og fremmest så holder vi altså Open by Night i Karma i aften. Mega mega hyggeligt. Jeg glæder mig til at være dernede. Og så efter Amanda og jeg har været der i lidt tid, så kører vi altså over på lageret, fordi vi har planlagt en live i aften. Det er sådan lidt dumt, at det lige er sådan faldet sammen, men sådan er det altså. Vi prøver at nå begge dele. Så skal vi altså holde live salg på Ayla. Det er noget, vi sådan gør en gang imellem. Vi gad godt at gøre det meget mere, for det er skide sjovt. Vi er altså sådan helt høje på det bagefter. Men det er altså planerne. Derfor tænker jeg også lige, at jeg skulle have mig et lille bad, og så har jeg bare slappet af med at lægge lidt makeup og sådan. Så nu gør jeg lige mit hår færdigt, får lidt smykker på og mit tøj, og så skal jeg altså ud af døren. Så er jeg altså blevet klar til at tage ud døren. Jeg har lige to forskellige støvler på, fordi jeg er lidt i tvivl om det skal være den her støvle eller den her støvle, jeg skal have på. Jeg har lige lagt en opstemning op på min Instagram faktisk. Jeg tror lidt, I stemmer cover støvlerne her ud, men jeg har en eller anden følelse af, at det er dem, jeg helst vil have på. Så nu må vi lige se. Nu vil jeg faktisk sætte mig ud i bilen. Klokken er alligevel blevet 17:24. Hold da op, Louise. Jeg troede, jeg ville være afsted lidt før. Og så er jeg også lidt i tvivl om, det er den her jakke, jeg skal have på. Eller, nej, jeg ved ikke lige, hvor den. Jeg har sådan en grå frakke, jeg ville have på, men den hænger ikke inde på sin plads, så måske ligger den ude i en bil. Men jeg tror bare, jeg går med det her, og så skal jeg lige have begge sådan makkerne til mine støvler med, så jeg lige kan finde ud af, hvilken af dem jeg helt præcis skal have på. Nu kan jeg så rundt med to forskellige slags støvler på. Men det kan selvfølgelig også noget. Jeg fandt mig simpelthen lige nogle tomater inde i køleskabet. Jeg er sådan lidt ved at være sulten, så jeg prøver altså lige at snakke lidt. Ej, kan ikke nå jer derovre. Sådan der. Nå, hvad hedder det? Jeg skal faktisk køre ud nu på Ayla-lageret. Jeg håber ikke, det her bliver for forvirrende. Men jeg kører ud på Ayla nu, stiller bilen, så mødes jeg med Amanda derude. Så kører vi sammen over til Karma, er til Open by Night. Og så kører vi nemlig sammen derfra tilbage til Ayla og skal lave live. Og så når vi er færdige med liven, så kører jeg hjem igen i min egen bil. Det er det, der er planen. Nu blev klokken altså 17:30. Så nu vil jeg altså bare se at køre afsted. Vi har Open by Night frem, hvad? Halvanden time? Ja, halvanden time, gud. Okay, jeg skal lige se, hvor Amanda hun, om hun er taget afsted. Okay, hun er stadigvæk derhjemme. Vi har lige hinanden på Find Venner, så vi kan altså lige altid se, hvor vi er af sikkerhedsmæssige årsager. Jeg vil så også sige, at så kan man også lige pludselig se, at hun er på McDonald's og sådan noget. Ja, i hvert fald så kan jeg lige se, at hun er hjemme. Nu tænker jeg lige at ringe til hende. Okay, hun har lige sendt mig en snap. Hun vidt, at lige sendt mig en snap. Kører hun også nu? Hun skriver bare grines med mig. Nu sender vi hende en snap. Nu sidder jeg altså i bilen. Jeg har mit lille vlogging-kamera. Så jeg siger jo soon. Send afsted, og så er jeg simpelthen den, der er smuttet. Du har lige Else til at hjælpe dig med regnen. Så er vi klar. Og jeg har biler. Så er vi klar. Så er vi ready. Jeg bliver eskorteret under lille paraply. Sådan. Jeg fatter ikke, hvor meget jeg bøjer mine ben lige nu. Ej, så lav er jeg altså slet ikke. Jeg er bare mega høj. Okay, så kommer vi ind her. Tusind tak. Tusind tak skal du have. Se, så bliver der bare lukket. Der er det hele. Der er service på her i karetten. Når nu bilen er blevet blå igen. Beslutter sig simpelthen for, at nu skulle den ikke være pink. Bilen er låst, der er lukket og slukket. Vi er klar. Og vi er sultne i maven. Gud, snakkede jeg med dig hele vejen her? Nu skal vi køre hen og finde noget mad. Klokken er 6:15, så vi har en lille smule travlt. Men vi er sultne, og vi glæder os. Vi er lige landet hernede i Karma. Pigerne er ved at gøre klar. Michaela er herude. Hun er ikke lige så meget for at være med, men det er også okay. Så er der lidt drikkelse klar. Er du gået i melonen? Mm. Prøv at se, hvor sej det er. Der er masser at tage. Ej, hvor er det lækkert. Så er du bare klar. Ja, det bliver så hyggeligt. Ej, hvor godt. Så er der pizza. De har simpelthen... Nej, nej, nej. Har de ikke skåret venner? Nå. Det er ikke rigtigt. Nej, nej. Okay, har vi en kniv herude? Kniv, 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 venner. Er det en enkelt kniv nærmest, vi har arbejdet med? Så er der pizza. Vi er mega meget sultne. Og folk står simpelthen i kø ude foran. Pigerne har styr på det ude i butikken. Vi er godt klar og godt med. Så venter jeg, vi får os lige en hurtig bid mad, inden det går løs lige om lidt.
Okay venner, jeg har lige taget en lille pause inden for butikken. Der er så sindssygt mange mennesker. Jeg har også mødt nogle virkelig, virkelig søde piger. Så tak fordi I er kommet. Hej. Ja. Jeg har ikke fungeret mine korpestøvler, når de er lange. Jeg tror, jeg fungerer bedre for mine ben. Er vi ikke enige om, det er meget bedre end de lange? Meget bedre. Eller nu har jeg ikke set de lange. Jeg var lige ved at sige noget her. Jeg vil egentlig bare lige sige tusind tak. Nå, men nu vil jeg lige sætte mig herud, trække vejret en gang, lave en lille update til jer. Og så har Karo lige skrevet til mig, min søde assistent. Hun har spurgt, om jeg vil filme et vlog i weekenden, så jeg tænker lige, vi sender hende et lille billede. Så sender vi den lige det. Vil du tage en melon med til mig, eller en vindrue? Hørte hun det? Det ved jeg ikke helt, om hun hørte. Det tror jeg sgu ikke, hun hørte. Hej! Hej to! Kom derinde, så. Tak. Hej, hej, hej. Jeg har simpelthen skrevet til dig, for jeg vil da til at gå ned og finde den her kjole på noget. Jeg har slet ikke. Og du? Du vlogger. Du vlogger. Nå. Ja, vil du komme med, Lone? Skal jeg? Sige hej. Skal jeg så bare? Så skal jeg lige vise, at Kuba gjorde mig hernede i butikken. Nå, hvad kan du finde den, Ganni? 150. Hold da op. Ej, den er flot. Er den ikke flot? Ja, virkelig flot. Men jeg har et problem. Hvad nu? Det er fordi, jeg har været nede og prøve. Kan du ikke? Væk det bare udråbstegn. Ja. Okay, jeg har slet ikke set det. Du skal ringe til mig, hvis det er. Den er helt flot. Ej, den er virkelig flot. Pokker, venner. Amanda og jeg er lige nået ude på Ejla. Vi har scrollet hele vejen herover med sådan max høj musik og bare sunget max med. Det kan virkelig også noget. Nu skal vi faktisk gå live her om 20 minutter, præcis. Vi skal lige have skiftet tøj og sådan lidt forskelligt. Vi er jo altid i god tid. Om man vil, det vil vi jo selv sådan lidt. Det kan vi nok ikke sige, vi er i god tid. Det kan vi. Vi er her. Tøjet hænger klar, så det er altså ikke fordi, vi sådan skal så meget. Det er altså gjort klar med skilte. Det fungerer bare sådan, at vi laver en live inde på Ejla. Måske I har set med, så ved I nok godt, hvordan det fungerer. Men ellers så viser vi altså bare alle tingene frem, og så kommer der sådan nogle ja-tak-skilte. Det er altid virkelig, virkelig sjovt og så hyggeligt. Nu vil vi lige finde det sidste frem. Vi skal lige have et lille ringlight. Er det det her, der er det gode, eller er det træls? Det er træls. Så skal vi ind og hente et ringlight, og så lige hoppe i noget tøj, og så er vi faktisk good to go til at gå live. Så er vi bare ready, Eddie, til at lave en lille live. Lille live. Vi plejer at være live i en times tid. Kan jeg rykke det her selv? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Okay. Det bliver sådan her. Det fungerer. Oj. Hej. Så venner, nu er vi lige ved at være klar til live'en. 3 minutter, så går vi live. Vi er vildt god tid, vi står bare og venter. Det har aldrig sket før. Er det den her? Ja. Okay, kan vi lige snakke om, hvor vi stiller det, vi tager på? Ja. Vi skal lige have, hvor vi stiller det hen, når vi har brugt det. Okay, 1 minut. Okay, er du klar, det unge? Jeg lader simpelthen lige jer stå og filme lidt. Hov, skal vi lige skrive den? Hov, eller det kan vi ikke nå nu. Nej. Så er vi live. Så er vi live. Hej. Har den første seer. Godt, vi er allerede over 100. Amanda og jeg laver live i dag. Tak, hvor I sidder. Vi har glædet os virkelig meget til at stå her igen. Der er nogle af jer, som har set noget før. Skal vi komme i gang? Yes. Jeg viser det første frem her. Der er lommer i her. Så kan man altså også sætte bælte i. Og jeg har den som sagt på i størrelse medium. Bagefter at bestille indtil i morgen kl. 10. Så Amanda er klar. Ja. Jeg skal vise de her bukser frem, det er vores blush jeans. Vi har også toppen her. Det er vores Ea-top. Vi har haft udsolgt en del gange. Ej, hvor dejligt. Skriver varløs for alt. Jeg har lige hoppet i det næste outfit. Amanda, hun står der og er i gang med live'en. Jeg er hoppet i det næste. Klar til. Så venner, vores live, den er slut. Vi har lige siddet og kigget lidt igennem og kigget kommentarer og alt muligt. Det går simpelthen altid så fuldstændig vanvittigt. Vi har også lige fået en besked fra vores dejlige butikschef nede i Karma, som også skriver, at det er gået over alle forventninger dernede. Vi blev nødt til at gå derfra, inden det hele sluttede, men det har bare været en helt vild aften det her. Så nu er klokken også 9:45. Vi skal hjem i seng. Jeg skal lige hoppe tilbage i mit eget tøj, og så skal jeg altså hjem af. Men det har bare været en virkelig, virkelig dejlig aften, det her.